Nu skal vi altså smide popperyggen der, og så tager vi det lange garn på og laver heavy bevægelser med Slovakiet, et lidt mystisk land, som også er både inde og ude. Og du havde dine tvillinger sidste år, ikke? Dem får du ikke i år, Carsten. Nu skal du lære at headbange sammen med Max Jason Mai. Don't close your eyes, Slovakiet. Rendyrket 80'er heavy, vil jeg kalde det her, fra Slovakiet. Den eneste lidt i sin genre i år. Så der skiller den der så ud, kan man sige. Ja. Men skiller den så også ud på pointtavlen, eller er det på en god eller dårlig måde? Så? Nej, jeg ved ikke, om den skiller sig ud. Jo, den kan måske skille sig ud ved at blande inden nogle af de sidste, kunne jeg forestille mig. Ja. Ja, det kan godt være, at det er den eneste heavy rock, eller Europe, på tapetet i år. Men jeg synes, at stadig nummeret mangler en hel del. Jeg tror, at folk bliver bange for den indledning, som der bliver lagt ud med her, hvor han virkelig skriger. Mm. Det synes jeg faktisk, han gør. Og tonerne rammer han heller ikke. Og dem, der har overlevet de første 30 sekunder, de kan måske slappe lidt af til et omkvæd, der bliver lidt mere poppet, lidt mere mainstream, lidt mere velklingende. Men introen kan tage livet for enhver. Mm-hmm. Jeg giver 2 stjerner til Slovakiet i år. Jeg tror ikke helt på dem. Nej. Nej, jeg tror også, at hans publikum er lidt for smalt, og de ser nok ikke den semifinal den aften der, torsdag, hvor han er i ilden. Det gør de nok ikke. Mm. Og Slovakiet har jo ikke for mange venner i forvejen, altså, og hvem skulle stemme på det her? Der er jo rigeligt at tage i forvejen, kan man sige. Nej, altså han gør det sådan set okay. Og jeg kan egentlig godt lide den der sådan lidt moderne, barske tone fra sådan nogle bands som Evanescence og hvad de ellers hedder. Mm-hmm. Within Temptation fra Holland. Ja, der er sikkert også mange, der kender den der lidt, sådan lidt mere melodiske goth-rock. Mm. Sådan synes jeg, nummeret starter. Og så bliver jeg lidt interesseret. Men så er det, han går i gang. og så bliver så forvandles det til sådan lidt noget 80'er tam-tam, mm-hmm. som ikke rigtig rører mig. Så det bliver desværre 2 point. Men egentlig respekt nok for forsøget. Mm. Han går planken ud, kan man sige. Ikke? Han lefler sgu ikke for nogen. Han står i hvert fald inden for, hvem han er. Det er ja, det, og så det er ærligt nok på den måde. Ikke? Man kan godt fornemme, at det er det, han brænder for. Ja. Men det er lidt fejl forum, eller hvad Parelli plejer at sige. Jeg tror sgu ikke helt på Slovakiet. Mm. Og det er også sgu lidt trættende. 2 point til Slovakiet. Ej. Point for forsøget, men heller ikke mere. Lad os se, om der er point til Bulgarien, som vi skal hilse på nu. Sofie Marinova hedder sanger inden for Bulgarien. Hende har vi faktisk snakket om flere gange. For hun var med i den der Skandalen i 2005 i Bulgarien sammen med Slavi Trifonov, ham skallepanden. Det de havde en dejlig duo. Og de var store favoritter, og så synes de jo, at de ikke skulle synge deres sang, fordi der var... De mente, der var noget fusk med stemmeoptællingen, ja. Så de stod jo bare, mens båndet kørte i baggrund, stod de bare og læste en erklæring op. Og uden at synge noget den aften, så blev de rent faktisk nummer 2. Fascinerende. Nå, fantastisk. Og hun har været med flere gange senere, hvor hun også er blevet nummer 2. Mm. Nu vandt hun på egne ben. Hun synger alene, Sofie Marinova, Love Unlimited. Lad os se, om der er held i sprøjten i år for Bulgarien. Ja, Bulgarian Love Unlimited fra Sofie Marinova. Det er faktisk en sangerinde, som jeg har undersøgt lidt nærmere, fordi jeg var jo rigtig glad for de sange, som vi nævnte tidligere. Mm. Hun har sådan lidt etniske flavor i stemmen, det kan man godt høre. Og så kommer der sådan et lidt koldt, kedeligt dance clock track her, synes jeg nu nok. Hun står meget alene på den scene der, og jeg ved godt, der er kommet en musikvideo senere. Der er noget at arbejde med i øvelokalet her for Bulgarien, vil jeg nu nok sige. Det rører mig ikke rigtigt. Lidt kedeligt
lidt kedelig sådan gummimusik, sådan lidt rører mig ikke rigtigt. Mm. 2 point til Bulgarien, ja, desværre. Jeg tror ikke på dem. Nej. Der skal ske et eller andet på scenen. Hun skal ikke være alene. Et dansenummer, det kræver som minimum, at der er nogen, der ligesom bevæger sig i takt til musikken. Ikke? Ja. Det er jo ligesom basiselementet, så det vil jeg da anbefale dem at få fat i hvert fald, hvis de vil noget med det her. Ikke? Men jeg kan godt lide kombinationen af et fint dance track, klubnummer, og så hendes meget øst-orientalske stemme, som også når at komme til udtryk i det her. Ja, det er et nummer, jeg godt kunne forestille mig, at jeg vil svinge lidt med på, sådan på en eller anden klokken 2:30 om aftenen inde på et eller andet diskotek inde i byen. Ja. Jeg tror, det vil falde meget naturligt ind der. Og det sådan, minder sådan lidt om noget af det musik, som Svendsbo og Vennelbro også laver. Svendsbo og Vennelbro laver herhjemme. Og så jeg vil gerne give den 4, for jeg kan godt lide... lige produktionen, men der mangler måske noget der fænger for folk, sådan, så de også stemmer på det her. Ja, fordi at jeg savner sgu et eller andet. Ja, det er jeg jo ikke så glad for at indrømme. men et eller andet, fordi det er meget, jeg synes det er en meget monoton melodilinje, der ikke rører sig ret meget. Nej, præcis. Arrangementet ok, men okay, nej, der var vi lidt uenige igen. Det er skønt. Lad os se, om vi er uenige næste gang. Ja.